Så blev det aften. Klokken den er lidt over 10, og min dag den startede rimelig stramt ud, og jeg var rigtig skidt, da jeg kom hjem, og synes det var en lortedag. Men jeg fik taget mig sammen og kom ud og konditionstræne, og nu sidder jeg bare her lidt over 10. Jeg har helt vildt meget energi, og jeg har lige spist, ikke lige, en time siden eller sådan noget, men jeg er stadig mæt. Og jeg har det faktisk bare rigtig dejligt. Så det er bare vildt fedt, at det sådan ligesom har ændret sig på ret kort tid, eller hvad man skal sige. Og måske er det motionens skyld. Det går jeg lidt og siger til mig selv, at det er. Og Rune, vores træner, havde også givet os en udfordring i dag, der hed, at vi skulle gå en halv time, og så skulle vi stoppe hver 5. minut og lave sprællemænd. Og det var fint nok. Jeg var ikke helt fan af de der sprællemænd der. Det er lidt for meget at hoppe op og ned, når jeg gør det, synes jeg. Men udover det var det fint. Og så skulle vi, når vi kom hjem, skrive 3 positive ting ned, som vi tog med os fra den her uge. Fordi at i morgen, når jeg står op, så er det faktisk præcis en uge siden, at jeg stod virkelig tidligt op og kørte ind mod København for at komme ind og skulle starte min nye livsstil. Det er vildt at tænke på, at der allerede er gået en uge. Nogle dage selvfølgelig er der kun er gået 2 dage. Men det er jo faktisk gået overraskende godt. Og det jeg tager med mig, det er, at jeg jo faktisk godt kan holde mig fra søde sager, og jeg ikke behøver dem i mit liv. I hvert fald ikke i så store mængder, som jeg havde før, og ikke det samme, men andet sødt og lækkert for min krop, som den har godt af, eller hvad man skal sige. Og så tager jeg, nummer 2 ting er, at motion jo faktisk ikke er lort. Altså, det er jo faktisk rigtig dejligt nogle gange. Det er som om, at jeg faktisk nogle dage har glædet mig til at skulle ud og gå min tur med musik i ørerne og bare få sol i hovedet og få luftet tankerne og også bare følelsen, jeg får bagefter. Altså, det er jo faktisk rigtig rart. Så jeg tager med mig, at det går op for mig, at motion faktisk slet ikke er en sur pligt og noget, man bare skal igennem, men noget, man faktisk kan hygge sig med at have det sjovt. Og jeg kan godt begynde at mærke små ting på en uge. Bare det der med at gå op ad trappen, synes jeg er blevet federe. Eller hvad man skal kalde det, det er blevet nemmere for mig. Det gør ikke, jeg er ikke så forpustet, det gør ikke så ondt i mine ben. Og det der med at komme op og ned. Og det synes jeg er ret vildt og fedt, at jeg kan mærke det allerede, når der kun er gået en uge. Og den sidste ting, det er, at jeg kan jo mærke på min krop, at den har det meget bedre med det her. Den her nye livsstil. Før havde jeg tit ondt i maven, altså, jeg fik mavesmerter lige pludselig, og rimelig voldsomme, og